I går var dagen, hvor det utænkelige skete. I går var dagen, vi har snakket om, og hvornår streamede vi FIFA første gang. Første gang, vi streamede FIFA, det er ikke første gang, vi spillede FIFA, første gang, vi streamede FIFA, det var 2018 i oktober. Det er over 3 år siden, at vi har connectet R9. Hvor vi har prøvet at se, om det kunne lykkes. Ikke baby er i, men i midt eller prime, ikke? Har vi prøvet at se, om vi kunne få en på kontoren. I går lykkedes det. Fuldstændig vanvittigt. Og man må jo nok være ærlig at sige, at det kommer aldrig til at ske igen, Bebe. Det gør det ikke. Fordi at det er så, chancen er så lille. Ikke? Hvis du pakker ham lige i starten, så koster den. I starten, der FIFA, der var den 13 mil. Nu er den så nede på 6, ikke? Men det er fuldstændig vanvittigt, Beppe. Det må man sige. Det er det er fucked up. Det er det. Det er jo den kort. Det er det kort. Selvfølgelig er det bedre pack prime, men R9 er jo det kort i FIFA, som har størst prestige og pack. Derfor er det vanvittigt. Så pakket bestiller babyen, så har det stadig været lækkert, men så har det ikke været på det her niveau. Det har været grineren, men det har ikke været på det her niveau. R9 med håret, alt er godt, 5 weak foot, 5 skill, sparker, alt ind, alt er lækkert. Det er stort, Beppe. Det er gigant. Og jeg havde jo valgt at slette klubben, jo, hvis den ikke havde været der, fordi vi lavede jo 3 player picks i går. Først fik jeg Bergkamp, Stoichkov, og så er jeg lige til sidst. Hvis jeg ikke havde ramt den, så havde slettet gruppen, og så havde vi connectet et eller andet random tema. Ja, det er vanvittigt, Beppe. Og det sker kun én gang i livet, medmindre det sker igen. Det skal vi selvfølgelig fejre i dag med 100.000 4 points i aften på 21. Så tager vi den sidste store tørn sammen i FIFA. Og prøv at se, om vi kan pakke. Hele holdet er ude, og så i aften. Hvem du kan høre på stemmen, at den fik, der blev råbt lidt Gaddafi i går, da jeg pakkede Annie. Der blev connectet lidt råbehed, ikke så godt, vel? Men det kan jeg ikke styre det, vel? Vi tager en sidste tørn, for at se, om vi kan pakke Team of the Year. En Team 4, alle Team 4 er ude, og Ronaldo er så også ude i aften, Team 4 Ronaldo. Og det stod jo mellem Cristiano jo, stod mellem Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Salah og Benzema. Og som jeg har sagt så mange gange før, hvorfor blev det Ronaldo, i stedet for de to andre? Havde de to andre fortjent det mere? Ja, det havde de. Både Salah og Benzema havde fortjent mere, kom Team 4, 100%. Men hvorfor er det Ronaldo? Det er fordi, som jeg siger det, jeg har sagt det 50 gange, måske, men siger det igen. Min mor, hun ved, hvem hun er. Min mor ved ikke, hvem Salah eller Benzema er. Og derfor er det Ronaldo. Ronaldos navn er større end Salah og Benzema's navn til sammen. Det er det jo. Altså, det er det jo bare jo. Alle ved, hvem Ronaldo er. Hvis du spørger en tilfældig mis i Kina, hvem er Salah, så aner de det ikke. Spørger en tilfældig mis i Kina, hvem Ronaldo er, så er chancen større for, at de ved, hvem det er. Derfor er Ronaldo på Team 4, så de kan tjene flere penge. Det handler om kun om penge. Sådan er det jo. Det er ikke så vigtigt, om det er Marquinhos eller Walker på Team 4, eller Donnarumma eller Mendy i målen. Vel? Eller om det er fucking om det er Cellini, der får orden i stedet for lad os sige Ruben Dias eller sådan noget. Det er ikke så vigtigt. Det gør ikke nogen forskel pengemæssigt. Men selvfølgelig var Messi på det originale Team 4, og selvfølgelig er Ronaldo på det originale Team 4. Det kan godt være, at måske næste år, at der er en af dem, der ikke er på. Det kan godt være.
Men det er jo de to store navne, jo. Og derfor så er de jo på, jo. Sådan er det jo bagved, ikke? Men ja, vi spiser noget værre fucking lort her uden mælk. Så rammer vi spime i aften. Ja, vi rammer den også i eftermiddagen, når jeg lige er på løbebånd. Vi tager det helt over i dag. Jeg er helt sådan, ja. Jeg håber det hele er bop, ja. Fucking er 9 i år. Det er helt vanvittigt, at det lykkedes. Vi har snakket om det så mange gange, jeg ved, ikke? Lad os nu bare få den en gang. Lad os nu bare opleve det en gang. En gang, hvad er det? Shit. Jeg har brugt så mange penge i Viva, jo. Det er over 200.000, jo. Det er det jo. Jeg har aldrig pakket den. Det bedste, jeg har pakket for 200.000 kroner, plus nok, det er nok 250 nærmere. Det er Taurus, jeg har pakket. Lige starten af webappen sidste år, hvor jeg fik Taurus. Og den solgte for 2 mere. Taurus var helt ny icon, og det var så nærmest dag 1, jeg fik den, ikke? Dag 3 eller noget andet, ikke? Så ja, det var lækkert. Jeg har selvfølgelig pakket Ronaldo og en masse icons og så videre, Cristiano Ronaldo og så videre, men den måde, man definerer, hvad det bedste er, det er jo efter, hvad den sælger til. Okay. Det er jo det, det handler om, jo. Så ja. Det var vanvittigt lykkes. Vi må indsætte os på, at vi aldrig kommer til at opleve noget, som er i nærheden. Det kommer vi ikke til. For chancen er så lille. Okay. Selvfølgelig er andre, der pakker den der player pick der, hvor de rammer den. Ja, det er det selvfølgelig, men chancen er helt psykopatisk lille. Fordi det er jo ikke worth for EA jo, hvis mange får den jo. Ja. Chancen skal jo være rigtig lille for, at den er der. For så kan man bare lave den, og så, ja. Ja. Så er der mindre grund til at købe points, ikke? FIFA-streamen fortsætter lidt endnu. Vi har sat Scram på at lave nogle formulas. Sådan så er det. Vi får en formel 1 på videoen igen, på min kanalen her. Det er den eneste kanal, vi laver lige nu. Og det glemmer det ved at være. Som jeg sagde i går, der er to mål i livet. Et, pack er 9. Det har vi klaret. Og det andet mål, det er, at Danmark skal vinde enten EM eller VM. Og i sommer sidste år, hvis du kan huske det, så ramte Danmark semifinalen mod England. Ja. Det gjorde de. Kom foran lidt noget. Damskorts mormor med en lille kasse. På emnet. England vinder for tjene kampen. Ja. Det gør jeg. Det spiller bedst England. 100%. Du er lige en åbning efter, hvad det var. Ja. Vinder de anden halvleg, eller anden halvleg 0-0. Og så for den spilletid, hvor de er bedst. Danmark har en mand i undertag, fordi at favoritterne hed en eller anden Brentford-mistrøje, som har fået en af fodskader. Så får de så straffe, hvor der ikke er straffe. Han filmer ved Stirling. Der er ikke straffe, hvad? Ja, der er der ikke. Og så brænder Kane straffe. Og skruer sig på reposten. Og ellers så er vi altså tæt på en straffesparkkonkurrence, hvor Danmark nemt kan vinde. Og så er man altså i finalen mod Italien. Der kan man også godt vinde på straffespark eller et eller andet. Random dolly missing, så vi var så tæt på at vinde hjem. Det var helt sindssygt vores. Heldigvis kommer chancen. Desværre er det ikke om sommeren, det er fandme noget lort, ikke? Men så må vi tage den i november. Det bliver helt fucked, fordi at det kommer til at connecte sammen med FIFA, jo. Først kommer FIFA ud i oktober lige i starten, du ved, ikke? 2023, eller hvad fanden hedder, det kan være skifte navn. Og så kommer VM i Qatar, og det skal være sikkert. Alle rampe. Så ja, det skal vi finde ud af, hvordan vi ligesom får connectet sammen med stream og så videre, så videre. Hvordan det lykkes. For det er ikke til, at jeg kan streame alle kampene. VM. På grund af min datter. Jeg streamer ikke, hvis hun er vågen. Eller hjemme, vel? Det gør jeg ikke. Så det finder jeg ud af. Der er langt til tiden. Men ja, en lille ostetanke her. Og
Annie støder i aften, er det 100.000 points, den sidste dans, for at prøve at ramme den store mis. Så tager vi det stille og roligt. En lille tjekker, ikke? Kudos. Annie er varmt. Vi rider på bølgen, og så er det team of the year. Cristiano i aften, baby. Den skal være der. Ikke?